Ja. Jamen lad os bare fortsætte med at snakke. Men nu optager vi på kameraet. Ja. Bare så du ved det. Ja. Ja, så vil jeg gerne spørge dig, hvad hedder du? Jeg hedder Grete Lassen. Og hvor gammel er du? Jeg er 91 år. Ja. Og hvad laver du til daglig? Ja, hvad laver en på 91? Jeg passer mit hus, og jeg gør mine indkøb, og jeg læser i min Victor. Jeg får alle mulige bøger, jeg læser. Og jeg går til foredrag og til koncerter og hører radio. Og ja. Det er sådan, som det nu kan falde sig i løbet af en dag. Ja. Og fortæl lidt om, hvordan du ser, eller hvad du kan se. Jeg har den øjensygdom, der hedder AMD, og den er temmelig fremskreden. Mit restsyn er meget, meget småt. Jeg kan ikke se nogen af jer, der sidder og interviewer mig, andet end som sådan to mørke ting imod vinduet. Hvornår fik du det her? Det er mange, mange år siden, jeg for første gang opdagede, at jeg ikke kunne se ting, der var oppe i luften. Altså, jeg var ude at spille golf, og pludselig kunne jeg jo ikke se golfbolden oppe i luften. Jeg kunne først se, da den kom ned og landede. Og det synes jeg var meget, meget mærkeligt. Så gik jeg til lægen, og så sagde han, at jeg havde det der AMD. Men at det jo ikke var noget, der behøvede at udvikle sig voldsomt. Og det holdt sig også meget pænt i mange år. Det er 20 år siden. Det holdt sig meget pænt på afstand i nogle år. Men nu er det ret fremskredet. Og nu er jeg blevet medlem af Dansk Blindesamfund. Og det bliver man kun, hvis man har synet, der hedder 660. Det vil sige, det man ser på 6 meters afstand, ser I andre på 60 meters afstand. Okay. Og det havde jeg altså for 10 år siden, og nu er det blevet værre. Okay. Og det restsyn, jeg har, som jeg skal benytte mig af, det er meget tåget. Der er intet overhovedet, jeg kan se klart. Okay. Men du bruger din computer, og du bruger internettet? Jeg bruger internettet, jeg bruger min computer, og jeg har en CCTV, som jeg kan læse, artikler og breve og sådan noget, hvis det er det. Men det bliver forstørret op til 20 gange. Ja. Så kan jeg klare mig med det. Og bøgerne må jeg jo læse på min maskine, fordi man kan ikke sidde og læse bøger under sådan en. Nej. Og hvad bruger du internettet til? Jeg bruger ikke internettet så voldsomt meget, fordi jeg først for 2 år siden er begyndt at lære computer. Og i min alder lærer man det jo ikke så hurtigt. Så jeg har koncentreret mig meget om tekstbehandling. Men jeg går ind på internettet og ser sådan noget som madopskrifter eller boganmeldelser. Og en gang imellem kigger jeg også, at min lottokupon har været heldig. Men det er ikke det, jeg bruger mest. Jeg synes, det er lidt vanskeligt at finde rundt i. Ja. Hvad for nogle problemer synes du, der er ved at finde rundt derinde? Eller hvorfor er det svært? Jeg mangler overblik. Ja. Hvad hedder det program, du bruger til at hjælpe dig? Det har jeg ikke begreb om. Nej, det hedder, er det rigtigt, det hedder ZoomText? Jeg har ZoomText på, ja. Okay. Kan du fortælle om en god eller en sjov oplevelse, du har haft med at bruge internettet? Du fortalte mig noget om, at du var inde og finde en opskrift. Nå, ja, jeg går ind og finder opskrifter på den udsendelse på DR2, der hedder Andemad. Ja. Og ja, det var meget positivt. Jeg vil ikke sige, det var sjovt, men det var positivt. Ja. Men så lærte jeg at flytte det over fra internettet til Word. Ja. Og så jeg kunne forstørre det og printe det ud. Så jeg kan tage det med ud i mit køkken, Ja. når jeg skal lave maden. Men så printer jeg det ud til 20 gange større. Ja. Og så kan jeg se det med en lup. Og så kan jeg benytte mig af det på den måde. Ja. Og det har jeg været meget tilfreds med. Kan du huske første gang, du var på internettet? Det var jo, da jeg fik undervisning i BOS. Der kom vi ind på internettet, og der så vi første gang, hvordan hvordan skærmen så ud, når vi trykkede på internettet. Ja.
Men vi har jo kun så lille bitte en del af skærmen til vores rådighed, fordi det skal forstørres så voldsomt. Så vi må gå helt... Vi har ikke det store overblik, når vi skal ind på internettet. Det er det, der generer mest. Ja. Jeg bliver nødt til at sætte det på normal størrelse, for at se, om der findes, hvor jeg skal finde de oplysninger, der bliver henvist til. Ja. Og så er det jo ikke altid, så ved jeg jo ikke, hvad det er for en af dem, jeg skal bruge. Så jeg må gå ind på alt, hvad der er, og forstørre det op, så jeg kan se, hvad der nu står på det sted, og om det er det, jeg skal bruge, eller jeg skal finde noget andet. Ja. Og så har jeg lidt svært ved, hvis der er en kode på de der, er det der er de der koder, hvor man skal have sådan en adgangskode. Ja. Ja. Der har jeg først lige for nylig fået en til Dansk Blindesamfunds hjemmeside, og den har jeg ikke prøvet at bruge endnu, så det har jeg til gode. Okay. Kan du huske, hvad du tænkte om internettet, da du blev præsenteret for det? Hvad du kunne bruge det til, eller hvad det var for et sted? Nej, jeg havde slet ikke rigtig forståelse af, hvad jeg kunne bruge det til. Jeg kunne ikke rigtig se nogen system i det, fordi det var så ret overvældende. Ja. Og hvad tænker du så i dag? Jo, jeg har lidt mere styr på det, fordi nu er jeg ikke bange for det. Altså hvis den kode, jeg har for at komme ind på den side, jeg gerne vil, er forkert, så prøver jeg mig frem til nogle andre, og går det ikke, så slukker jeg, så begynder jeg dagen efter at prøve en gang til. Ja. Og det er jo ikke altid, jeg har deres www-kode. Nej. Så forsøger jeg mig bare med en eller anden sætning. Ja. For eksempel dr2.dk, og så ser jeg, hvad der sker. Ja. Og så bruger du det til at skrive med dine børn og dine børnebørn, sagde du? Ja, det gør jeg meget. Jeg har utrolig stor korrespondance. Og holder sådan forbindelse med familien med lige på den måde. Ja. Og så kan jeg jo skrive til dem, når det passer mig, og de kan læse det, når det passer dem. Ja. Og hvis jeg så er, de får lyst, skal de jo tage knoglen og ringe til mig. Men ellers så, jo, det havde jeg været meget glad for. Og der får jeg jo også mails fra nyhedsbreve fra Boss for eksempel, om hvad der sker. Det får jeg jo også over på den måde. Ja. Som mail. Og hvad er det Boss, det står for? Blindes Oplysningsforbund i Storkøbenhavn. Ja. De svarer til det, som normalt seende bruger FOF eller AUF, eller hvad de har. Og de har jo alverdens kurser. Og der har jeg så medlem af. Og der får jeg så et nyhedsbrev, hvis der skulle foregå noget, der ikke står i deres brochure, som vi får en gang om året. Der går jeg til mange kurser. Det er også der, jeg foreløbig går til genoptræning, eller hvad skal vi sige, vedligeholdelse og udvidelse af mit kendskab til internettet. Der får jeg en ganske udmærket undervisning. Selvom jeg er lidt langsom i optrækket, så er der altid noget, der hænger med. Ja. Det er godt. Tak skal du have for det. Og det er nok. Det var rigtig fint. Nå, det var godt.